Tabellen her viser de forskellige partier og deres vælgere. Den venstre kolonne her kan man se, hvilke forskellige partier der er her, f.eks. Liberal Alliance. Og den her kolonne med alle de tal viser de forskellige vælgere. De her fremhævede tal her, hvor der f.eks. står 77% ved Socialdemokraterne, viser, at det er kernevælgere, der har stemt på det samme parti igen. Og ligesom her ved det radikale venstre, er der 59,6%, der har stemt det samme igen. De resterende tal, der ikke er fremhævet, er marginalvælgere, hvilket vil sige, at de har stemt på noget andet. Enhedslisten har mistet 9,2% stemmer til Socialdemokraterne. På grund af, at Enhedslisten er meget venstreorienteret og går meget op i værdipolitik, hvor derimod Socialdemokraterne er mere centrale. DF er mere højreorienteret, og de går mere op i værdipolitik end Venstre, f.eks. dyrevelfærd og flygtninge. Og det kan derfor måske også være, at der er flere, der har valgt DF i forhold til Venstre. Du kan se, at skal I finde den Venstre her, der er Dansk Folkeparti 13,15 fra Venstre stemmer gået til Dansk Folkeparti.